Hej. Jeg hedder Amanda, og jeg er filminstruktør. Jeg havde engang en ven. Han var helt anderledes, end jeg var. Han gik på min skole, og han var på min alder. Men alligevel så var han hørte musik i en genre, som hed noise rock. Det er syret, og det er fyldt med mærkelige lyde. Han så anderledes film om mørke og dystre og beskidte ting. Og han talte anderledes, den så anderledes ud. Han var helt forskellig fra mig. En dag fanger mig til at se sin yndlingsfilm. Det er en film, der hedder Inland Empire, af en fyr, jeg vidste, han forgudet, David Lynch. Den film, den handler om en smuk, men syg skuespillerinde. Man kommer helt ind i hendes hoved og bliver sindssygt sammen med hende. Det var der, under rulleteksterne, efter hovedpersonen er død og genfødt på Hollywood Walk of Fame, at det gik op for mig, at jeg havde historie at fortælle. Siden selv samme dag, der havde jeg lavet film. Jeg er blevet til et menneske med en brændende passion, og selvom jeg har set mange flere bedre film siden Inland Empire, så står den stadig som filmen, der ændrede mit liv. Det var ham, der ændrede mig. Den syrede knægt.